Hello. Hej folkens. I dag vil Oscar spille Team Fortress 2. Og det er rent faktisk en af det han elsker allermest. Så. Det er det, jeg elsker allermest. Og han har også andre shotgun. Han har bare lige prøvet at spille det på min bror. Så har jeg sådan et andet lille shotgun. Som er lidt ligesom det der, så han bruger det. Og han er god til spillet, kan jeg bare lige fortælle jer. Meget god. Cirka. Jeg ved ikke, han er måske lidt bedre end mig, det ved jeg ikke helt. Hvad fanden skal jeg være? Jeg tror lige, jeg skal være en soldier. Okay, han har Blackbox, det var mig, der lærte ham det. Men han lærte mig spillet. Den skal jeg sgu da ikke på. Hvad laver I? Dankeschön. Oscar, bagefter den her video, tror jeg lige, vi skal slette nogle ting. Ja, fordi jeg har ikke ret meget tid tilbage med til at lave videoer, så. Men, okay, du kan godt lide den, eller hvad? Ja, den går ind hurtigt, når man slår på en. Se selv her. Skal lige se, fordi... Ved du godt, det er sådan en bane, hvor der står, du er, hvilken rank du er, level du er. Ved du godt det? Og du fik en. Ja! Det er okay, hvis I skal have på ven på Steam, så skal I sige Oscar 1616. Og hvis I skal have mig, skal I sige Frode 1010. Og I kan også bare, hvis I er danskere, skal I skrive, så må I gerne skrive til os. Og hvis I vil, vi er meget glade for at bytte, eller det er jeg. Han skal lige prøve at finde ud af, hvordan man gør. Få alle tingene ind på sin byttehandel. Men hvis I gider, så kan I også lige skrive til os, hvordan man får alle tingene ind på sin byttehandel. Og det har han, det er bare lidt irriterende, fordi at han har lovet mig en masse ting, fordi der er en masse ting, han har 2 af. Men I kan måske også få nogle af dem. Det er jeg rimelig sikker på, I kan. Fordi I skal bare spørge os om det. I'm coming for you. Ej, jeg siger hele tiden, I'm coming for your head. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har bare glemt, hvad han siger, så siger jeg bare ikke noget. Så gætter jeg på, I'm coming for your head. Okay, det var bare lige også stor på. Sådan der. Det er bare, heavy. Sådan. Heavy. Weapon sky. This heavy weapon. Brass beast. Det er klart mit yndlingsgun, vil jeg tro. Det er godt kvalitet herfra. Jeg tror, jeg bliver ved med at holde den her. Hey, der var sgu da en, der var røget derinde, den suspect. Where are you? Who are you? Baby. Ej. Who are you? You fucking engineer, man. You are so stupid, man. Ding-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling. Ej, Oscar. Fuck, jeg kommer hele tiden. Jeg er ikke med til. Hver gang jeg dør, så skal jeg trykke på